Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Spellbound Caves. Jeg har lavet lidt, siden vi var her sidst. Jeg har flyttet min mad herop og nogle af træerne. Så har jeg ryddet en lille smule op hernede, men det er stadig ikke noget værd at rode. Jeg venter til at få en flint and steel, så kan vi få alt det her væk. Og så har jeg taget langt de fleste ting væk hernede fra. Jeg har lige lukket det, sådan, så der ikke kommer monster herop. Men jeg har taget det meste af dernede, noget jorden, som I kan se, og træerne. Og så ved jeg ikke, om vi får brug for at gå dernede igen, så vi lukker bare lige der. Så, men i dag skal vi lidt videre. Lad os prøve at gå hen til intersection 2 hernede. Jeg har også sat en seng op her, så hvis jeg dør, så starter jeg her. Eller intersection 1 er det her jo. Så lad os se. Cenote of the Apprentice, det er her, vi kom fra. Så jeg sætter jeg ind der for at sige, at jeg har været derinde. Så har vi The Tenuous Crystals, eller The Blackened Library. Lad os prøve at tage den her og se, hvad det her det er. Lad os se, jeg har min bue, der har glemt at enchant. Jeg har heller ikke hentet enchantment table dernede. Det kan godt være, vi gør det på et tidspunkt. Hvad har vi her? Masser af glowstone. Okay, og der er langt ned her. Der er en kasse her. Lad os se, hvad der er den. Jeg er lidt opmærksom på, at vi bliver overfaldet. Så lys op. Kan de komme op her? Det kan de ikke. Jeg kan godt se dig derovre, her creeper. Hvad med her? Hov, der er en gang her. Okay, den kigger vi på lige om lidt. Jeg vil bare lige lyse op, så vi ikke bliver overfaldet. Feather boots. The feather falling. Oh yeah. Lad os tage dem på. Det er godt. Okay, vi kan tage den der med os, så vi ikke bliver ved med at kigge i den, hver gang vi kommer forbi. Og der er en trappe der. Der er et eller andet dernede. Kan I se det? Lidt svært at se, hvad der er herfra. Okay, lad os komme herned. Det her skilt her, det gider jeg ikke have. Jeg sætter det bare der. Og så lad os prøve at gå ned her og se, hvad vi har hernede. En lille trappe. Hvad er der herovre? Der var et skelet, der skød i mit ansigt. Lad os prøve at se, om vi kan lade ham være. Og så kommer vi ned. Nu skal vi lyse op. Jeg plejer at løbe ind og lyse op, og så løbe ud igen. Hvad har vi her? Der er et eller andet her. Må kigge på den senere. Der er sikkert en masse secrets og sådan noget, jeg ikke får set, fordi jeg løber bare rundt på den her måde. Og der er en masse secrets i Vex Map. Han kan godt lide at lave kister alle mulige skjulte steder. Sådan, så hvis du går over på opdagelse, så finder du måske noget godt. Eller det gør du helt sikkert. Nej, lad være med at springe mine fakler i luften. Okay, lad os komme lidt på afstand og se, hvad det har gjort. Lad os komme væk med dem der, er specielt ham derovre. Det her, der har vi vores svær mod Undying. Tak. Okay. Jeg hører den der Enderman der, men vi skal ikke rigtig bruge ham til noget. Nu har vi ligesom fået lyst op her. Kom jeg til at kigge på ham? Det tror jeg ikke, jeg gjorde. Men ham der, han skal holde op med at være træls. Sådan. Der er nogle flere ting her. Jeg synes, jeg så de gravede her. Jeg ved ikke, om det er her. Nogle gange så gemmer de også ting sådan ligesom... jeg ser ikke ud, som om der er noget der. Inde bag ved... om bag ved grus og sådan noget. Det var derfor, jeg lige prøvede at grave der. Altså, fordi jeg synes, jeg kunne huske noget, men jeg så, at... Da jeg så den let's play, der gjorde det noget lignende. Jeg snart ikke mere kul. Det er ikke så godt. Jeg skal til at smelte ting. Hvad står der her? Cobblestone. Okay, jamen det kan vi da godt tage med. Fordi, hvorfor ikke? Sådan. Væk med den der, så vi har en plads på vores hotbar. Jeg tror ikke, der er mere her. Jeg tror, vi skal længere ned nu. Okay. Hvad har vi her? Der er en gang. Er der noget her? Der er nogle monster dernede. Hvad har vi her? Jeg er spændt på, hvad det derude det er. Og nu kommer de op efter mig. Hold op med det. Der er ikke nogen, der kan lide dig. Du lugter af døde mennesker. Sådan. Jeg skal få noget lys her, så de ikke står og gemmer sig. Hov, au. Det var ikke meningen, jeg skulle falde ned. Lys lidt op her rundt om. Hvad er det derude? Det er sådan en nether crystal. I ved dem, når man skal slås mod dragen, der er sådan nogle krystaller på toppen af de der tårne, der er det, må du gerne gøre, hvis du har lyst til det. Jeg tror, det er en af dem, der står derude.
faktisk lige prøve at lyse lidt op. Jeg hører et skelet. Og nu slås de. Glimrende. Bare slås i med hinanden, og glem mig. Løb væk. Øj, der er mange monster derovre. Lad os prøve at se. Hvad har vi ellers her? Nu skal jeg lave nogle flere fakler. Inden ham der, han kommer og spiser mig. Det må vi lige vente med. Så tager jeg godt det her. Og så slår vi den der fra. Fordi så kan man nemlig gøre sådan her. Det er hurtigere. Okay. Lad os prøve at gå rundt her. Jeg ser en enderman derovre. Au. Og et skelet. Au. Au. Nej. Hvordan kunne han nå mig helt herovre? Hov, her er kul. Fedt. Okay. Tid til at vende om. Okay, men der er kul deroppe. Det er en god ting. Træls, de er blevet så gode, de her. Fordi så gode var de slet ikke i starten, skeletterne. De missede der hele tiden. De misser der aldrig længere. Og det er faktisk lidt irriterende. Lad os komme væk herover. Okay, få lidt afstand. Vi fik lyst lidt op der. Men jeg har kun én kul tilbage. Så jeg skal nok over mine noget af det der. Det betyder, at jeg bliver nødt til at lyse det mere op. Ah, lad mig nu være. Bums. Gå væk. Se, hvor mange pile skal han have. Spis noget mere mad. Tag hans pile. Lad mig være. Okay. Så hvad har vi herude? Det der, det plejer at betyde, at man skal skyde dem, når han laver dem der. Der er godt nok en kiste der, men jeg missede. Okay, lad os skynde os hen og se, hvad der var. Det er sådan, der er armor. Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad det er, men den skal dø. Og nu er den væk. Glimrende. Vi fik noget armor. Jeg kan tage den der hat på. Jeg ved ikke, hvad der stod på de der skilte der, men jeg har ikke lyst til at finde ud af, hvad der var i den der spawner. Så jeg smadrede den bare med det samme. Okay. Respiration. Okay, når vi får respiration, så er det gerne, fordi vi skal dykke efter noget. Er det herude? Ja, prøv at se hernede. Se, hvad der er hernede. Okay, vi skal have nogle af dem her. I hvert fald en, så jeg kan lave flinten steel, og gerne tre, så jeg kan lave en spand. Det ville være rigtig godt. Bare en spand med vand er godt, så man kan slukke sig selv, fordi der er rigtig mange ghasts og blæses i det her map. Og på et tidspunkt armor og våben og sådan noget. Men jeg tager lige dem her først, sådan. Ah, sådan. Og så tror jeg faktisk, jeg vil løbe tilbage. Så prøv at se, hvad er der ellers herinde. Der er noget, der lyser der. Og der er nogle tårne. Sådan. Der er også et tårn der med en dør af. Er der ellers? Jeg ved ikke, hvad det derovre er. Der er en kiste der. Jeg står bare lige og kigger lidt for at se. Vi skal over og hente noget af det der kul. Ja, jeg tror lige, jeg løber tilbage. Det kan vi også gøre senere. Jeg tror lige, vi henter noget af det der kul. Bare så jeg kan lave nogle flere frakler. Så håber jeg, at der ikke er alt for mange spawners herovre. Hvorfor er der mørkt deroppe? Der er ligesom et hul her. Er det noget? Nej. Okay. Så ser vi, hvad vi har herhen. Okay, jeg kunne ikke komme derop. Jeg failede mit hop. Så vil det være godt med en fortune her. Det kan være, at vi kan få det på et tidspunkt med den der... Hvis vi får en fortune-ting. En chant og få en af dem. Okay, jeg miner lige noget af det her. Hvis der sker noget spændende, skal jeg nok vende tilbage. Så, nu har jeg lidt over en stak kul, og jeg har lavet mig en stak fakler. Så lad os prøve at løbe tilbage igen.
Jeg vil også prøve at se, nu fik jeg en masse levels her, så prøv at se, om jeg kan enchant en bue, så den gør mere skade end den, jeg har nu. Fordi den, jeg har nu, den er godt nok ikke særlig god. Lad os prøve at løbe op her. Jeg ved også, at vi skal igennem det her rum flere gange. Så selvom jeg ikke tager alt kult nu, så kan jeg måske komme tilbage og hente noget af det senere, når vi løber igennem rummet igen. Men for nu så løber vi lige hjem med det her. Og se, og jeg skal lige koge det her jern også. Vi er færdige der. Jeg har bare lige brugt noget uld her. Der, jeg har faktisk set en creeper heroppe, så jeg har lyst noget op hernede. Fordi der blev ved med at, jeg ved ikke hvorfor de blev ved med at dukke op. Der er mere mad, det er super. Den der, og så en af dem der. Har vi mere mad her også? Ja, prøv lige at se alt det mad, vi har. Det er fantastisk. Så har vi noget backup armor her. Det er godt. Det der skal, oh, det der skal vi gemme. Det der er ligegyldigt. Jeg skal nok lave noget orden i alt det her på et tidspunkt. Men ikke lige nu. Jeg fik brugt en af mine hakker, så det kan være, at vi skal... vi skal lave en ny. Jeg skulle i hvert fald lave en bedre bue. Jeg har ikke noget string. Hvorfor ikke noget string? Det var da underligt. Så må jeg enchant den, jeg har. Okay, så har vi en af dem der. Havde jeg ikke en flint? Sådan. Så kan vi nemlig lave en af dem her. Det her er et fantastisk våben. Sådan. Og så kan vi, den sidste her, kan vi så lave en spand. Så vi kan tage vand med. Også evnen til at flytte vand er virkelig vigtig. Så kan jeg for eksempel få vand heroppe, så det her det vokser hurtigt. Lige nu er der ikke noget vand deroppe. Så lad os prøve at tage den der. Og så har jeg godt nok en uld her på. Det kan godt være, at den brænder, men jeg har backup. Så det, jeg tror, jeg vil gøre nu, det er at brænde Victory Monumentet, hvis man kan sige det sådan. Gå rundt og sætte ild til alt det her. Der burde ikke være noget herinde, der er lavet af træ, der kan brænde ud over den der uld. Selvfølgelig ikke er træ, men I ved, hvad jeg mener. Så. Okay. Alle de lyde, I kan høre, det er, når de der vines, der de knækker. Ej, hvor det hjælper. Prøv lige at se. Det bliver smukt herinde, gør det? Au, au! Okay, det er så det, vi skal bruge vandet til. Når vi sætter ild til os selv, så kan vi slukke. Herover skal vi også brænde alt det her af. Ej, hvor det hjælper. Væk med dig. Det her. Der. Hvad med her om bagved? Er der også... Der skal lige lade være med det der. Sådan. Gå baglæns her. Kan jeg ikke få lov til at sætte ild i noget af det her? Okay, nogle af dem forsvinder sig selv. Kan jeg få lov til at sætte ild her? Sådan. Au, au, au! Red mig, vand! Hvordan fik jeg ikke slukket mig selv der? Det var underligt. Okay. Der er ikke gået ild i ulden, så det er en god ting. Ikke endnu i hvert fald. Men prøv lige at se en forskel, det gør, hva'? Det var derfor, vi ville vente til at have en flinten stil. Ellers så kan du tage flere timer at rydde det her område. Brænd. Brænd. Vi skal også have det her op, så det ikke spreder sig ind i mit rum herinde. Fantastisk. Godt. Så vil jeg lige gøre sådan her. Så er der en minevogn et eller andet sted, vi lige kan høre. Sådan. Joink. Tag en af dem her. Sådan. Så har vi en infinite water source der. Okay, lad os så komme videre. Hvordan det skulle... Jeg skulle prøve at enchant den der bue. Vi må hellere tage nogle, tage noget lupis med her. Og en skovl og et svær. Jeg kunne selvfølgelig også bare hente noget mere af det der jern, og så få lavet nogle jern-tools. Det er dog ikke. Det er ikke den vej, vi skal. Vi skal den her vej. Jeg tror, jeg tager en enchantment table med herop faktisk. Men jeg vil lige løbe ned og hente det. Åh, oh, det er mørkt. Okay, vi satser. Jeg har lavet en stige her. Åh, oh, nej. Okay, sådan. Hvor er indgangen, den er derovre? Det kan være, jeg skal se, om jeg kan nakke nogle spiders. Der er godt nok mange. Prøv lige at se her, det er jo... Næh. Løb væk. Jeg skal bare væk fra alle de der monster. Og hernede, kan I huske det her? Det var hernede, vi hentede den første uld. Og så er det herinde. Godt. Stiller mig lige sådan her, så jeg kan se, hvis der kommer nogen. Den her bue kan vi få power 1 på. Ja, det havde jeg sådan set også regnet med. Okay, lad os...
prøve at se, om vi kan fjerne nogle af dem her, så vi kan få en bedre enchant. Måske. Smite, den kræver 20. Smite 1. Den har smite 3. Sharpness 1. Okay, hvad med den her? Efficiency 2. Det er godt. 1 på den der. Bane of Arthropod. Nej, tak. Var det det? Jeg tror ikke, der er mere, vi kan lave noget endnu. Okay, så lad os tage det her med. Og så må jeg bruge noget træ på at samle dem her igen. Jeg har ikke Silk Touch, så jeg mister alt træet, som de her boghylder er lavet af. Men det gør ikke noget. Så jeg tager lige dem her med. Og jeg må hellere tage noget af det her lupus med. Bare så vi har noget. Så kan vi hente noget mere, hvis der er. Hvis man havde ikke lige fået en efficiency 2. Jo, så lad os bruge den i stedet for. Det går hurtigere. Okay. Godt nok. Godt nok for nu. Lad os komme ud herfra og se, om vi kan overleve og komme hjem igen igennem alle de her monster. Nu kan vi sætte enchantment tablet op oppe ved vores base heroppe. Øj, du godeste. Hold da op. Løb væk fra alle de mærlige ting. Nej, nej, nej. Ej, der er et skelet herover. Se mig ikke. Nej, nej. Bane. Okay. Du godeste. Okay, lad os komme herop. Jeg håber, at lys går nok op herop. Og så få... lad os lige få lukket det her igen. Så vi kan få alle dem her herop. Det var mange monster. Okay. Så kan jeg lige gå herop. Og resten af, det står på en af skiltene nede i starten hernede, resten af mappet er under jorden. Du får ikke adgang til himlen andre steder. Så om du sover eller ej, det er sådan set ikke så vigtigt. Men jeg vil bare lige gøre det her. Sådan. Det var det, jeg ville. Det går helt galt for mit hold. Vi kan lige lægge noget af det her herinde i. Den der er god at have med. Hvad smed jeg herinde i? Jeg ikke skulle smide herinde i. Jeg smed min brystplade, det var det, jeg gjorde. Den skulle måske også have en charm, men lad os håbe, vi kan få lidt flere levels. Okay, lad os komme lidt videre. Hvad var det, vi var i gang med? The Tenuous Crystals, det er rigtigt. Og hvis jeg husker rigtigt, så kan man gøre sådan her. Ellers fortryder jeg det lige om lidt. Jeg ved ikke med jer, men jeg får stadigvæk kriller i maven, når jeg gør det der. For vertigo, den der fornemmelse, når man falder, eller tror, man falder. Den der sugende fornemmelse i maven, den hedder vertigo på engelsk. Jeg ved ikke, hvad den hedder på dansk. Men den får jeg stadigvæk nogle gange. Jeg ved ikke, om I får det også. Men når man falder langt, i både i Minecraft, men også i andre spil, så får jeg den der fornemmelse. Okay, hvad står der på det her skilt? Diving helmet. Okay, det er så for at fortælle dig, at du skal dykke herned og hente det her jern, der er hernede. Jeg vil hente mig mere af det senere. Men for nu, så vil jeg bare lige... Jeg vil lige lyse lidt op, og så vil jeg se, hvad der var på den kiste derovre. Jeg skal prøve at gå lidt videre. Vi skal have lyst op herovre også. Okay. Vi får en pause her. Vi skal også op og se, hvad der er der her deroppe. Der lyser noget her fremme. Åh, det er ikke noget, jeg kan komme op til endnu. Det ser ud som om, der er en bro, der er kollapset her, gør det ikke? Jo, og stumperne ligger der på jorden. Det er egentlig meget cool. Han er god til at lave maps, Vex. Jeg kan rigtig godt lide ham som maps. Jeg kan specielt godt lide at se andre spille dem. Det er ret stressende at spille dem. Jeg bliver selv voldsomt stresset, når jeg spiller dem, fordi der sker så mange ting. Du er hele tiden på kanten af at dø. Og du dør faktisk ret tit. Og jeg hader at dø i Minecraft. Her er mere kul. Fedt. Okay. Så jeg tror ikke, vi kommer til at løbe tør for kul forløbig. Jeg ved godt, at jeg bruger mange fakler, men som I har set, så hvis ikke du lyser op, så er der simpelthen bare en million monster. Au! Okay, hvor er du henne? Jeg er træt af dig. Du skal ikke få din kammerat til at tage pilene for dig. Tak. Okay, så jeg vil tage dig med sværd. Det har smite 3, så... Okay. Sådan. Hvorfor? Prøv lige at vente. Nå, jeg troede, det her det var fjer, det er knogler. Jeg skulle lige så sige, hvor kommer der fjer fra? Jeg var midlertidigt forvirret her. Lad os prøve at løbe op her. Og så... den deler sig. Hvad har vi her? En kiste.
Med både og træ. Træet kan vi tage og æble. Jeg er ligeglad med bådene. Jeg gider ikke sejle rundt dernede. Det er alt for langsomt. Okay, hvad har vi her? Mørke. Åh, vi er oppe ved broen nu. Okay. Vi kan se, vi har fået lys meget af det op her. Der er stadigvæk meget mørke derovre. Det må vi se på senere. Jeg bliver nødt til at tage ham her, inden han tager mig. Hvis jeg nu kunne få en Infinity Bue, så ville det være spektakulært, men det ved jeg ikke, om jeg kan. Lad os lave nogle af dem her, og så... Sådan. Tak. Det var pænt af dig at hoppe af. Der er min pil. Okay, jeg holder shift ned her, i håb om, at det forhindrer mig at falde ud over kanten. Prøv lige at se, hvor meget skade de gør, de der pile. Jeg har diamantarmer på. Godt nok kun et stykke, men stadigvæk. 3-4 hjerter, hver gang jeg bliver ramt. Selvom jeg har alt det her armor på. Jeg har 1, 2, 3, 6 armor ting dernede. Hvor mange pile har vi? 3 tilbage. Jeg tror, jeg skal lade være med at bruge så mange pile, eller så skal jeg sætte en skelet ting op snart. Så slå dem ud over kanten, hvis jeg kan. Jeg er ligeglad med XP'ene. Så ser vi, om vi kan få lukket, så der kommer nogen herovre fra. Hey, du. Og jeg har ikke slet ikke ramme lige nu. Tak. Hvad har vi her? Okay, lad os håbe, vi ikke bliver skudt af. Ja. Og han er derinde. Hvad er det her? Nå, det var en lysfejl. Okay. Vi kigger lige, hvad det her det er. Oh, intersection 2. Så, det er derfor, vi løber igennem det her rum ofte. Det er fordi, når vi skal fra Victory Monumentet over til intersection 2, så skal vi igennem det her Tenuous Crystals område her. Så. Stop it, Mr. Burns. Nej, du er ikke der, jeg vil sætte den der. Okay. Se, hvor meget mad man bruger hele tiden, fordi man hele tiden skal hele. Så vi kan komme herover. Jeg tror, det derovre, det er ulden. Prøv lige at vente. Yep. Jeg har kun to pile tilbage. Det, der plejer at være ovenover dem, det er ghast spawners. Det er derfor, at jeg smadrer dem med det samme. Jeg har ikke lyst til at flyve ghast rundt her. Åh, det var så for sent. Lad os komme herind. Der må være en ghast spawner på taget eller et eller andet. Hvad har vi her? Combat supplies medium. Det skal vi have det hele. Så I alle de pile? Det var det bedste i den der kasse. Hvad har vi herovre? Railway kits, dem giver han der tit. Noget af det, der er vigtigt herinde, det er glowstone og træ, hvis du mangler det. Og potions, det er det, som sagt, så virker de ikke så. Men her har vi simpelthen blå uld. Vi tager kun en, og så løber vi hjem igen. Og så må vi komme tilbage og kigge. Jeg skal lige se oven på taget. Ja, jeg kan se, de er også deroppe. Jeg skal have den sidste der. Jeg gider ikke have de spawner. Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Sådan. Okay. Jeg tror, det skulle være ro på nu. Lad os lige lukke det her. Så jeg ikke falder ned, når jeg løber bare lidt til panik. Er der mere? Der er også en... Ja, derfor. Ah, tak. Hvad står der her? Ja, okay. Ikke noget vildt her.
Lad os lade resten af det ligge. Jeg vil lige op og se, hvad der er heroppe. Har jeg ikke nogen... jo, jeg har. Hey, jeg fik en, gast her. Kan I se, hvis siger man, at han gemmer kister steder, hvor du ikke normalt ville komme? Okay, væk. Hvad står der her? Coal? Nice. Vi gider ikke have den der. Er der noget her, vi kan droppe? Vi kan droppe det der, og vi kan droppe en sand. Og så til det der med hjem. Super. Og nu har vi fået nogle jernsværd, vi kan enchante i stedet for de her. Og en ny bue. Vi skal ikke ned her. Vi skal ned herover. Okay. Sådan. Og så lad os løbe hjem. Victory run! Når du løber hjem med en uld, så er det en victory run. Hvor er det nu hjem der? Det er derovre. Okay, lad os bare hoppe ned her, han så. Vi kommer op igennem det der tårn. Hød. Sådan. Og på et tidspunkt, jeg gør det nok ikke on cam, så vil jeg komme over og... Jeg tror, jern det er her. Det var i en af de her to steder. Der var jern. Der vil jeg hente noget af det. Der kommer mere senere i mappet, men jeg kunne godt tænke mig at få noget bedre armor. Så det må vi hente på et tidspunkt. Nu skal vi bare lige løbe hjem med den her uld. Jeg kan ikke huske, hvad farve var det. Var det lyseblå? Det kan jeg ikke huske. Det finder vi ud af lige om lidt. Whoop. Og op ad den her trapper. Det er heldigvis ikke så stort, det her map. Altså, områderne er ikke så store. Og der er mange områder, der har mere end én uld. Så... Men lad os prøve at se her. Jeg tror også, det her afsnit er ved at være langt. Jeg har faktisk ikke lige holdt støt. Det er jo lyseblå. Okay. Lad os gå ind og sætte det på vores... Ej, var det dejligt fint herinde, efter vi brændte det hele af. Er det den næste? Orange, magenta, light blue. Sådan. Hvid og light blue. Fedt, fedt, fedt. Det var det for i dag. Det var hårdt. Jeg har høj puls, men jeg håber, I kunne lide at se med. Tak fordi du så med, og så pas rigtig godt på dig selv. Hej hej.